Claus der, som der gjorde med mig. Han prøvede engang at trykke sådan hurtigt nok. Men den tæller ikke på æggen og sådan noget. Og kilometer, og sådan noget. Men de bliver bare slået helt fra at køre. Er du mere end x antal kilometer i? Tag den motor af. Ej, kom nu. Så må du bare løbe.